Gud ved, om der er hul igennem, og om der er nogen, der har tid til at følge med her i aften. Hvis I sidder derude bag ved skærmene, velkommen til live-præsentationen af Fibermood nummer 18. Det er det her, det skal dreje sig om, og jeg er blevet bedt om lige at træde vande lige her i starten. Faktisk lang tid siden, vi har haft en live. Jeg skal lige vende mig til det igen. Så jer, der har været med før, I kender øvelsen. Vi vil gerne vide, hvor I sidder og følger med fra. Gerne lige en markering op eller ned, om lyden er okay, og lyset, og ja, jeg ser ud, som jeg gør. Sådan er det. Men gerne lige lidt feedback her i starten, så vi kan nå at lave nogle små tilrettelser undervejs. Jeg er spændt på, om vi overhovedet er nogen. Vi har jo altså haft lidt en uheldig uge med at trykke på en forkert delete-knap. Vi er hverken blevet hacket eller kan give skylden til nogen som helst andre end os selv. Vores nyhedsbrev. Jeg har en kuvert her, for jeg skal snakke om og huske at snakke om nyhedsbreve. Vores kontakter røg simpelthen ud af hele vores system. Og det gør jo, at det, vi har bygget op igennem mange år med nyhedsbreve, det er ikke noget, man lige henter ind på nogle få dage. Så hvis ikke I modtager vores nyhedsbrev, så er jeg nødt til at bede jer om at gå ind på vores side, selvfølgelig ikke lige nu, stofforsyg.dk, ned i bunden og tilmeld nyhedsbrev. Og vil I ikke godt hjælpe os med at sige det til syveninderne eller syvennerne i syklubben eller i strikkeklubben, Får du egentlig nyhedsbrev, er du sikker på, at du er tilmeldt. Fordi det er så brandærgerligt. Vi ved, I tager godt imod de ting, vi laver, og vi vil så gerne formidle det med jer. Så hjælp os lige med at få fanget nogle af vores nyhedsbrevsbrugere. Er der nogen med? Der er lige omkring 129, og jeg kan sådan se, det er stort set alt fra Skanderborg til Fanø-færgen. Fra Skanderborg til Fanø-færgen, får jeg at vide nu, og lidt over 100 mennesker er på, så der er i hvert fald nogen, der har fået vores information, enten via Facebook, Instagram eller vores nyhedsbrev. Rigtig dejligt. Nå, nu tror jeg snart ikke, jeg kan træde vandet mere, og jeg synes altså også, det er rigtig spændende, det vi skal i gang med. Og jeg tager simpelthen Fibermood her, nummer 18, i hænderne. Og det er det første, der er kommet her i 2022, og er jo sådan et forårsudgave af et syblad. Der er dame mønstre i rigtig mange størrelser, og der er børnemønstre fra 2 til 14 år. Og nu siger jeg rigtig mange størrelser, for nu kan jeg ikke huske det, men det hedder et eller andet fra 32 til 50-52, noget i den retning. Og vi gennemgår bladet, modellerne og hvilke stoffer Fibermood har syet op i. Jeg forklarer lidt om, hvad det er for nogle typer. Så skal vi ikke bare springe ud i det? Jeg ved ikke, er der nogen kommentarer på lyden, Lone? Den er totalt hul igennem. Ah, men det er fantastisk. Ja, det er. Skriver, at vores lyd er lidt lav. Der tror jeg, at man skal lige selv lige prøve at skrue lidt op. Ja, altså hvis det er, at din lyd er lidt lav, kan det måske ligge på din iPad eller computer, men jeg skal nok prøve at tale højt og tydeligt. Og så ved I undervejs, spørg endelig ind med spørgsmål til det, jeg taler om. Så har jeg backupen heromme bagved, der sidder og svarer med det samme. Og ellers vil jeg lige sige til alt det, vi viser, det ligger inde på vores hjemmeside, stofforsyg.dk, under metervare og under Fibermood. Altså når man klikker på metervare, så kommer der en Fibermood frem, og der ligger alle nyhederne, både metervarene og bladet. Nå, lad os starte. Nogle af jer måske heldige at have fået bladet allerede. Vi sendte en del afsted i går, så I måske kan sidde og bladre med hjemmefra. Fibermood-bladet starter med modellen Hortense. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvordan det skal udtales. Og sjov nok, så er det den, jeg har nået at sy. Side 1. Det er, når man ikke kan vælge. Der er så mange pæne modeller, så starter man bare på side 1. Den er med smoksyning, eller rettere sagt, syet med elastiktråd. Flot model med et bærestykke og en krave, der er syet med elastiktråd. Og både lavet som bluse her, og som
kjole, så kan altså varieres til bluse og kjole. Det er klart, når man skal have det her elastiktråd i, så skal stoffet ikke være for tykt. Det skal kunne ligesom arbejde sammen med elastiktråden. Og den, der er valgt til blusen, er denne her sådan lidt fede piskesmæld i sådan en flot paprikafarve. Så den er altså lidt krabbet i forvejen, og det ved vi jo med det her krab, det arbejder godt sammen med rynker. Så er den jacquardvævet, og det betyder, at der er sådan et flot rosenblomstermønster vævet ind. Kan man få en fornemmelse af det, når jeg bevæger den her, at den har det der jacquardvævet? Ja. Så det er altså ikke et trygt mønster. Så den er faktisk stort set ens på ret og vrang. Og det er det, som er syet op i Hortens. På side 1 her i Fibermood. Den er også lavet som kjolen her. Vi får den lige her igen. Og der er det simpelthen en regulær piskesmæld. Piskesmæld, det er simpelthen min favoritkvalitet. Helt tilbage fra 1983, jeg syede mega mange nederdele. Piskesmæld er jo denne her tynde viskose, som også er let krabbet. Se om jeg kan få fat i et enkelt lag. Og her i en sød print. Bundfarven er den der lidt teglfarve. Den er ikke sådan helt paprika, og den er heller ikke brun. Og så med det lille fine blademønster, der er sort og nogle små lyse prikker på. Og den vil altså også egne sig rigtig godt til smoksyningen. Ja. Der bliver spurgt til den der piskesmæld, om det er en, der trækker sig sammen, når den bliver vasket. Ja, der kommer et rigtig godt spørgsmål, om piskesmælden trækker sig sammen. Den første, jeg viste, den fornemmer jeg er forvasket. Det kan jeg ligesom mærke både på ægkanten, kan man også se det. Så jeg tror, det er meget lidt, den vil arbejde sig efterfølgende. Denne her ligger noget mere glat, så jeg tror, den her vil rette sig ind efter rynkerne i de rynker, der bliver skabt af smoksyningen. Men det er nemlig helt rigtigt, at piskesmæld krabber mere sammen, når det bliver vasket. Så det skal man huske i de modeller, man laver. Man kan dog altid glatte det ud, men det gider vi jo ikke at skal stå og stryge ud, når vi har vasket. Vi nyder netop det der med, at det er let at tage ud og hænge op, og så til at tage på igen. Og det er de her skønne stoffer. Så jeg vil ikke tøve med at sy først, og så vaske på finvask 30 grader bagefter. Og det der smoksyning, hvad er det nu, det er for noget? Det er sy med elastiktråd i symaskinen, og når jeg siger det på den måde, så er det fordi, det er titlen på vores YouTube-video. Der har vi en fin gennemgang af, hvordan man syr med elastiktråd. Og nu fik jeg det lige selv opfrisket her i morges, og elastiktråden, den har vi i faktisk en hel del farver, og det er den, man spoler på sin spole i symaskinen. Og der er egentlig kun 10 meter på sådan en. Men det svarer faktisk til 3 spoler. Så jeg vil give et godt råd til, hvis I skal sy med elastiktråd. Det er, sørg nu for at have rigelige spoler. Få købt ekstra 10 spoler til at have i jeres symaskine. Der er ikke noget værre, end at sidde og mangle de spoler, eller spole oven på noget. Det duer slet ikke, og især ikke med elastiktråd. For jeg gør simpelthen det, at jeg spoler rullen helt op. Altså jeg fylder 3 spoler, så de ligger klar, for jeg skal sy alle de her rækker. Det bliver jo faktisk til mange meter, man syr. Jamen, så er det irriterende at skal afbryde syningen og skal spole midt i det hele. Bare have et ordentligt læs spoler liggende klar med elastiktråd på. Og faktisk her til blusen her, der går der mellem 3 og 4 ruller elastiktråd til sådan et projekt. Der skete lige noget for mig. Og det er faktisk beskrevet lidt let i bladet her, at man skal sy med elastiktråd, men de anbefaler i hvert fald det der med at dampe, og det er også det, jeg nævner i YouTube-videoen. Og man damper, når man har syet, for når man har syet, så ligger det sådan lidt og falder ikke helt på plads. Og når man så tager sit dampstrygejern, så trækker elastikken sig mere sammen, og stoffet får egentlig lov at falde ind. Så man holder bare strygejernet over. I kan godt se, at det ikke er tændt, ikke? Når jeg holder strygejern på den. Kan man godt se her? Ja. Så man holder sit dampstrygejern over. Man sætter det ikke ned på stoffet. Og så trykker man dampen ud, og så arbejder
elastikken sig sammen. Og det gik rigtig fint med det stykke, jeg havde lavet her, og det gik rigtig fint med kraven. Så blev jeg lige afbrudt, og så gik der noget tid, og så skulle jeg op og så sy igen. Og i mellemtiden var strygejernet blevet brugt til noget andet, så det stod meget varmere. Så da jeg kom op og skulle dampe mit sidste stykke, jamen, så blev det simpelthen alt for varmt for stoffet. Så det her, det skulle have været mit rygbærestykke. Og det kan I godt se, det her, det når ingen vegne helt over. Så man skal lige lave en lille test om, hvor meget det rynker sammen, fordi det kan virkelig rynke meget sammen, hvis man får givet det for meget damp. Så stille og roligt til værks. Så jeg lavede en lille variation med, at jeg simpelthen ikke har rynket mit bagstykke, men mønstret ligger op til, at man kan bruge det med eller uden rynke, så det er ingen problem. Ja? Jeg har tre spørgsmål. Hold nu op, jeg snakker alt for meget. Det første, det er, syr du før du klipper? Ja, det var et godt spørgsmål. Mønstret er lavet sådan, at jeg finder mønsterdelene. Ej, det bliver en lang aften. Jeg håber, I har kaffen ved siden af jer, fordi jeg kan mærke, at jeg har meget, jeg vil fortælle. Først så klipper man sådan nogle lidt store mønsterdele, sådan nogle rektangler. Og det er dem, man så syr med elastiktråden frem og tilbage. Duk, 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 duk. Og så damper man let. Og så folder man, og så lægger man de rigtige mønsterdele på bagefter. Så det vil sige, at hvis man godt kan lide den her model, men man ikke har lyst til at få smok her for eksempel, så kan man sagtens sy modellen uden smok, fordi den almindelige mønsterdel, den er her også. Og hvad siger flere spørgsmål? Hvordan er der her elastiktråden direkte på huden? Overhovedet ingen problem. Der bliver spurgt, om den er ubehagelig at have ind imod. Jeg kan ikke mærke den her i halsen. Nu bankede jeg lige til mikrofonen. Jeg håber ikke, I blev blæst væk. Jeg kan slet ikke fornemme elastiktråden. Jeg tror egentlig, stoffet bobler så meget hen over det. Det er ikke noget, der generer. I hvert fald ikke med den, vi har. Det her, det er Gyttermans elastiktråd. Og det sidste spørgsmål i den her sammenhæng, det var, hvad er piskesmæld? Ja, hvad er piskesmæld? Jamen, piskesmæld, det er krabbiskose. Jeg tror måske bare, at sådan en 80'er generation, som også vi ved, hvad piskesmæld er, det blev det kaldt, og jeg aner egentlig ikke, hvorfor det hedder piskesmæld. En gang kom der en ind i butikken, og hun for mange år siden sagde, åh, jeg skal have noget af det der stof, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Åh, hvad er det nu, det hedder, sagde hun. Det er noget med hest. Noget med hest, sagde jeg så. Er det hest, Jan, eller? Nej, det er et eller andet med hest, indtil det gik op for mig. Det var piskesmæld, hun skulle bruge. Så jeg ved, kært barn, mange navne. Piskesmæld, det har det altid heddet i min verden, siden jeg startede i 1980 ved Per Rømert. Og har været væk i en lang årrække, men er så kommet igen. Og med en ærlig print, vi møder det senere herhen i. Nå, for hunde, vi må hellere komme videre. Det var første model. Er I med derude? Næste model hedder Edith. Og jeg viser jer lige først denne her side. Ikke fordi I kan se så meget modellen, men I skal lige bemærke den der lille cirkel hernede. Der står live 21. februar. Og det vil altså sige, at man kan gå ind på hvad hedder det, Fiber Moods kanal, og så følge en livesyning af denne her model den 21. februar. Bare info, hvis I har lyst til at se, hvordan det foregår. Men Edith er en flot bluse til fast stof. Den har knapper i ryggen i bærestykket. Og så har den en Lady Diana flæse, kalder jeg det. Jeg ved ikke, om I kan huske hendes brudekjole, Lady Diana. Det havde det her spidse bærestykke, og så den kæmpe flæse ud over skuldrene og ned i en spids. Men denne her er så med en fin lille glat krave, altså en lille stå krave. Og der ved jeg bare fra Fibermood, at når man laver deres kraver, så sidder de bare lige i skabet. Der er ordentlig facon i kraverne. Så en rigtig fin bluse. Ærmet er sluttet af med en lille elastik nede ved håndledet. Så sådan igen, selvfølgelig, der er meget med rynker og flæser. Men med nogle fine, glatte detaljer her, kan I fornemme den her. Og nu skal jeg vise jer, hvad stoffet det er. Den ene her er en meget smuk farve, som jeg har et meget uartigt ord til, og det er kødpølsefarve, men den er bare flot. Den hedder også, vi har kaldt den Rose
sand, og det er altså fordi den er støvet rosa, men den er ikke gammel rosa. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, det her er en tencel, og det betyder, at tencel er sådan en meget tung udgave af en form for viskose. Det er et regenereret fiber, og den har de her tern vævet ind. Kan man fornemme det? Ja. Det er sådan en 5x5 cm tynd streg, altså i samme farve. Og det giver altså en meget sådan eksklusiv look, at den bare sådan tone i tone i mønstret. Utrolig lækkert fald. Det var den ene udgave af Edith. Og den anden er sådan en fin stribet. Og det er også Edith, og den hedder simpelthen brown, og det er fordi, det er svært lige at fornemme, hvad farven er her. Den er næsten hvid, ikke helt kridhvid, men den der perlehvid, og så sådan en lys kaffebrun. En meget neutral brun, ikke sådan en meget gulbrun. Og hvad var det udtrykket var for den her stribe? Penselstribe, brush stripe, ja, fordi striben er ikke skåren med en lineal. Den er sådan lidt levende, og det giver et rigtig fint udtryk. Det her er det, jeg kalder for en almindelig, nu siger jeg viskose, men det er den jo ikke, fordi det er jo tencel. Jeg kunne godt mærke det, der var noget. Det har sådan lidt en tungere udgave, når der er tencel i. Så det er en mix mellem tencel og viskose, og falder bare utrolig fint. Så har jeg lige to spørgsmål. Ja. Edith, kan den syes uden flæse? Det var et godt spørgsmål. Der bliver spurgt, om Edith kan syes uden flæse, og det kan den sagtens. Så har den et fint bærestykke, og med en flot knapeffekt på ryggen. Og jeg går ud fra, at der ikke er noget ryg. Det undersøger jeg lige. Side 63. Jeg tror, at stykkerne under flæserne, de er glatte. Det var faktisk en rigtig god idé. Ja, jeg ser her på mønstertegningen, at for- og bagstykke, de har stort set samme vidde, så de ville passe sammen med bærestykket. Så der er ikke rynker, når man fjerner flæsen. Det andet spørgsmål, du var lige ved at svare på det på et tidspunkt, det er, hvad hedder det stof, du har på i den der skjorte? Ej, ja, det glemte jeg. Der kommer lige et spørgsmål til blusen, jeg har på stof, og det er en chiffon, så den er altså lige nummer tyndere, så den er faktisk transparent. Jeg ved ikke, om I fornemmer det. Det kan man se nu i det her. Mm-hmm. Kan I godt se mig herinde? Jeg ved ikke, om man tænker på det i det her tynde. Jeg har en lille blå top indenunder. Jeg føler mig ikke gennemsigtig i hvert fald. Den hedder Paisley, og det er jo P-A-I-S-L-E-Y, og så Tommy uden H. Så også igen noget, der er super nemt at smukke med, fordi det bare ikke fylder noget. Og ja, det er også en dejlig, let, strygefri kvalitet. Og det er 100% viskose. Ja, vi hopper videre til næste model. Og det er en smart kjole. Vi har stadigvæk gang i... I sådan en sporty stil. Sneakersen fylder godt. Her er den i en fin sandfarvet udgave. Og også sådan lidt sporty med noget anoraksnor. Og her er den lavet i en jogging, altså sådan en isoli udgave. Så en fin kjole med, I får lige tegningen, sådan et vingeærme og lommer. Og ellers i en glat facon og et fint raglanærme. Den har også sådan lidt slå om effekt. Den går lidt over hinanden. Stofferne, den er lavet i. Enten denne her, som jeg kalder kloké-stilen her, det er en polyester og lycra, som sådan bobler. Kan I fornemme strukturen? Altså den er, når jeg mærker på bagsiden, er den helt glat. Og så bobler den i det her lille bladmønster. Så det giver også sådan en, et lidt krabbet udtryk, men på en anden måde. Også en kvalitet, der ikke vil krølle.
hvor i den her flotte sådan safrans gule, den der svinger mellem at være gul og grøn. Og det kunne for øvrigt, så I lige det her bælte. Vi skal lige se, det kunne være frækt med sådan et bælte her til. Og den vil også være flot her på den sandfarvede. Det er også en af de her små, nemme videoer, vi har, hvor vi syr sådan nogle bælter her med det flotte gjorde. Denne her kvalitet, den er lavet i, det er det, vi kalder en popling. Så der er vi ude i en bomuld, en vævet bomuld. Denne her er sådan mellemkraftig, den er ikke sådan helt paperweight tynd, men jeg ved, kan I fornemme lyden her, den er den der type, der sådan lige er lidt sprød, skræller en lille smule. I 80'erne, der kaldte vi for dunlæret, hvis I kan huske det. Det var sådan en yndet red and green kvalitet dengang. Men det giver også et sporty udtryk til den der kjole med snøre og fine lommer. Og den her er sådan rigtig kiks sandfarvet, helt neutral sandfarvet. For øvrigt også flot til en wannabe Burberry trenchcoat. Kvaliteten er 100% bomuld. Og det er nye ruller, der er kommet hjem. De er fyldte, og de er tunge. Den sidste, den kjolen var lavet i, er denne her Isoli, som er 80% økologisk bomuld og 20% genanvendeligt polyester. En kraftig Isoli, men i en sommerudgave, så den er ikke ruet på bagsiden. Og den, i og med, den har de der 20% polyester, får lidt mere tyngde og fald til sådan en kjole. Og vi har til denne her brick farve perfekt rib, der matcher den. Jeg skal huske at fortælle jer om noget, hvis I bliver fristet. Så har vi lavet sådan et lille tilbud. Så hvis I skulle blive fristet af at købe til et Fibermood-projekt af Fibermood-stofferne, så har I muligheden for, at, hvis I bestiller online, skrive i notatfeltet navnet på den model, I skal sy. Og så lægger vi gratis en rulletråd ved det syprojekt. Så hvis I køber til flere forskellige modeller, skriv navnene på de modeller, I bestiller stof til, og så vedlægger vi en sytråd, der matcher stoffet. Vi har en speciel Fibermood tråd farvesammensætning her, og det er en klassisk polyestertråd med 200 meter i. Tilbuddet på denne her måde, det gælder frem til den 18. februar kl. 23.59. Og det gælder selvfølgelig også, hvis I kommer ind i butikken inden da. Ja, næste model. Så skal vi have fat i en bluse, som også er en kjole. Her har vi en sådan en form for skjortekjole, men ikke med sådan en typisk skjortekrave. Knapper hele vejen ned foran og et lavt tilsat skinkeærme. Det vil sige så, at skulderen kører ud over, og så kommer viden på ærmet her. Og det er en model, der er rigtig god til, hvis I for eksempel har strikket en slipover, så er ærmet tilsat lidt nede, så ikke man bøvler med, at der rynker ind under slipoveren. Den har også nogle afslappende lommer, og er også rigtig fin med bælte på her. Og så kan vi jo se, her er den vist i to vidt forskellige størrelser, og det er den cadeau, jeg vil give til Fibermood. Jeg synes, det er så dejligt at se, at det bliver syet op til alle og enhver, at vi kan se, hvordan tager modellerne så ud. Metervarerne, der er brugt. Hov, vi fortsætter lige til den næste. Her kommer den lige som bluse. Den får I lige billedet af her. Også en fin udgave. Og selvfølgelig bare kortet af til bluse. Og den blusen var lavet i denne her satinvævet. Ej, der har vi sørme også lige et bælt, der passer til, hva'? Det er da godt nok flot. De er altså lidt fede, de her gjorde her.
satinvævet. Det vil sige, at den har en glat overflade. Det betyder ikke, at den er blank. Den er stadigvæk helt mat. Den er lavet i en ren viskose. Og så printet med de her sjove, lidt grafiske felter. Bundfarven er denne her, hvad hedder den, kanel, det hedder cinnamon, hedder det på engelsk, og det hedder kanel på dansk. Og felterne er sådan helt sart lyserøde og en tand mere pink, men ikke skrigepink. Nogle dejlige farvekombinationer, vi er ikke vant til lige at støde på. Flot og fed fald i denne her viskose. Jeg har lige et spørgsmål. Ja. Ja. Hvor kan man se det henne? Ja, der bliver spurgt til, når man skal købe til sådan et projekt, så kan det være svært at finde ud af, hvor meget stof skal vi bruge. Og ja, nu kommer jeg i tanke om to ting, jeg skal sige. Men hvis I går ind og finder bladet på vores hjemmeside, altså der, hvor bladet ligger for sig, under metervarer og fibermood, og I kan også søge på fibermood 18. Det er to ord, er det ikke sådan? Fibermood? Jo. Ja. Så når man klikker på bladet, så er alle mønsterdetaljerne lagt ind nu. Så hver eneste model er lagt ind, og man kan se, hvad størrelsen findes i, og hvor meget stof der går til. Og hvor meget lynlås eller tråd, eller nej, hvad hedder det, knapper og sådan nogle ting. Så gå ind og find bladet på vores hjemmeside, og så klikker I på de billeder, der er under bladet. Så kan man se oversigterne over alt. Mængde, der skal bruges. Og jeg synes, jeg skulle sige. Nå jo. Det var det der med kommentarerne. Fordi jeg, der sidder og følger med nu, super godt med kommentarerne. Men hvis du ser den her udsendelse i morgen, når jeg ikke står her live, så skriv til os på mail eller ring til os. 86 52 02 45. Fordi de kommentarer, der kommer efter udsendelsen er færdig, de drukner i vores kommentarspor, og dem får vi ikke svaret på. Helt ærligt. Så alt det, I skriver nu, det er fint. Men ser du først denne her på et senere tidspunkt, så kontakt os på mail info@stofforsy.dk eller vores telefon. Fik jeg svaret på det andet? Det gjorde jeg. Vi skal lige se de sidste stoffer. Det her var kjolen, der var vist. Med knapperne ned foran, og det er den samme brushed stripe, altså de her striber, der er lidt levende. Og farverne her er igen den der laks, salmon og paprika kanelagtig. Flot, flot farvekombination. Tencel og viskose. Så er det en hvad? Et ret godt spørgsmål. Ja. Ja, der bliver spurgt til, om de knapper, der er i bladet, om vi har dem. Og det tror jeg ikke, vi har. Jeg må indrømme, jeg har ikke nærstuderet. Det er ikke sådan, vi får en Fibermood knapkollektion. Men jeg er 100 på, at vi kan finde en knap, der passer til projektet. Så der ligger en del knapper lagt ind på vores hjemmeside, men selvfølgelig slet ikke alle dem, vi har i butikken. Så det kan vi guide dig til at finde den rigtige knap. Kjolen med bæltet, som vi lige kiggede på, den gennemknappede. Der var det igen her. Det her, det er piskesmælden igen. Vi så den før i den lidt brunlige udgave. Her er den helt lys, isblå, sorte blade, og sådan igen, den er lidt pudderfarvet blomst, og igen i piskesmæld. Også rigtig fin til den kjolemodel. Og så springer vi videre til Moira. Og Moira, det er en jumpsuit, kedeldragt, ud i en dragt. Hvad kan vi mere finde på at kalde sådan en? Og den er lidt fræk. Den er med et kort ærme og med bælte. Også nogle store lommer. Jeg har sådan nogle 90'er vibes med det her. Jeg tror snart, vi også skal have gulerodsbukser. Men jeg synes, den er vaks. Og jeg kan egentlig godt se en fra min egen aldersgruppe i sådan en her også. Her er den syet i en kraftig denim, eller også et lidt pudsigt materialevalg. Og det er simpelthen en babyfløjl. Er jeg for tæt på her? Går det?
Man kan sagtens se, at man kan ikke se, ja, en baby. Nej, det, men jeg blev også overrasket. Ja, det var først, da jeg så stoffets navn, at jeg fandt ud af, at det var babyfløjl. Fordi det er en af de her helt bløde babyfløjler. Og den er lavet med sejt med hamrede trykknapper i. Den er altså ret vaks. Her kommer den i babyfløjl. Uoptig. Og i den her skønne paprika farvede læder, jeg kan ikke sige læder på engelsk. Læderbrun hedder den, bare på engelsk. Og det er den helt bløde babyfløjl, så den vil jo falde rigtig fint til kedeldragten. Den er altså rigtig vaks. Og jeans, cowboy, denim. Kært barn, mange navne. Ved I godt, hvorfor det hedder denim? Det er fordi, de startede med at producere det nede i Frankrig, i den by, der hedder Nîmes. Og på fransk, når der kommer noget fra Nîmes, så hedder det denim, og derfor hedder det denim. Det var lige sådan en, hvad hedder sådan en, nice to know, eller hvad hedder sådan noget. Og imponerende, jeg kunne det med den her tunge rulle. Cowboystoffet her kom lige i en helt anden udtryk. Er den kraftig, og den er fast, der er ikke noget stræk i. Så den er virkelig typen fra de gamle, kraftige Levi's cowboybukser. En flot vask har denne her, sådan dejlig, klar, almindelig cowboyblå farve. Og det var altså Moira, som er, kedeldragten, der var lavet i den. Det hedder bonusviden. Bonusviden, det er det, det hedder. Og prøv igen lige også at se her med sådan en smart bælt. Super smart. Og så kunne man jo vælge sådan en denimtråd og sy stikninger med. Fordi det er jo det, der bærer sådan en cowboymodel. Det er, at den får nogle smarte stikninger. Den her denimtråd er en 100 meter rulle. Det er en 50'er tråd. Hvis nogen kender lidt til numrene på trådtykkelse, så betyder det, at den er halvtyk. Og her anbefaler vi en topstitchnål. Men den giver altså nogle super fede stikninger. Det er ikke det samme som at bruge en ekstra stærk sytråd, fordi en ekstra stærk sytråd er produceret for at være stærk og er mere stiv. Så den her, den føjer sig mere i nogle super flotte stikninger. Og de her denimtråde ligger i sådan nogle pakker med de her klassiske cowboyfarver. Sagde jeg det ikke? Sagde jeg ikke topstitchnål? Hun hører ikke efter. Jeg mener, jeg sagde topstitchnål. Og har I for øvrigt set vores nålevideo? Ellers så må I ind på YouTube og finde den. Og husk, hvis I vil have en nåleoversigt, så kan I enten skrive det på jeres ordre, eller lige sende os en mail, så mailer vi en nåleoversigt til jer. Nu synes jeg snart, at det begynder at ligne mit sygeværelse. Det roder lidt, men sådan skal det være, når man er kreativ. Her har vi en sød lille pige. Vi snakker om, at der er et eller andet dronning Elisabeth over hende her. Og hun har blusen på, der hedder Iris. Det er sådan en bluse-kjole med skinkeærmer. Et super flot rynket ærme. Og her blev jeg faktisk også igen lidt overrasket over materialevalget. Fordi kjolen her, den er jo i størrelse 2 år op til 14 år. Den er syet i enten denne her lidt kraftige eller faste bomuldspobling. I kan nok fornemme skralderiet, altså den der sprødhed, der er i pobling. Men det betyder jo også, at det her ærme, det kommer til at strutte superflot. Helt sort i bunden og med de skønneste klarefarvede blomster. Og 100% bomuld. Er der spørgsmål? Nej, jeg synes, det er lige, du rækker hånden op. Nej. Eller den anden udgave, hvor hun lignede dronning Elisabeth. Ah, den er også dum. Det er denne her tilsvarende denim, cowboy, jeans, eller hvad vi fandt ud af, det skulle hedde, i en flot kloret udgave. Så den kraftige uden stræk har de simpelthen lavet sådan en fin børnekjole i. Er lidt sejt, og den kan tåle karusel, rutsjebane, sandkasse og trille ned ad bakkerne. Ikke i farven. Ja!
Næste udgave er en børneboks. En super fin børneboks, som ligner noget med almindelig linning og gylp. Og så er der alligevel elastik bagi, så det er ikke så svært tilpasningsmæssigt. Den har også en flot listelomme på baglommen, så det ligner egentlig sådan en fin lille herrebuks, skråstreg, også til piger. Og lavet også i nogle fine kvaliteter. Syet til både drenge og piger. Enten i den samme lækre babyfløjl, i den smukkeste sarte grønne. Alle de her sarte lindegrønne farver, eukalyptusgrøn, det er hittet det her forår. Så fra det her helt lyse, og så over til den der jellybean grønne, jeg kalder den legoklodsgrønne, det er simpelthen en farveplet, vi ikke går galt af. Men bomuld, eller super, ja, bomulds babyfløjl til børnebukser, og en cool tern. Det ligner, jeg synes, jeg kan huske, min morfar havde sådan nogle tærige lene bukser. Gå ved, om jeg opkaldte efter det. I sådan en tern. Det her er et mix af viskose, polyester og noget lycra. Så et stykke stof, som egner sig godt til bukser, fordi den har noget stræk. Og en rigtig smart tern. Den her er sådan sort sandfarvet, og så har den de der teglrøde tern i sig. Det var det, drengebukserne var syet op i. Og nå ja, den var også syet op i den anden farve fløjl. Det er rigtigt, den var i to farver fløjl. Det er rigtigt. Så synes jeg har rod i systemet. Har I husket at få noget kaffe derude, eller en lille småkage, eller et glas vand? Ja, så kommer vi til opal. Og det er flotte bukser. Hvide bukser. Helt glatte for oven. Og så, nogen kalder dem også for kassebukser. Og i dag er jeg blevet belært om, at i næste udgave af Badehotellet, der er der en af skuespillerne, der har rent faktisk næsten de her bukser på. Det passer ikke, men de ligner rigtig meget. Og det er stilen med glatte, flotte, hvide bukser. Den vise udgave her er den kraftige denim, vi så på lige før. Eller en sjov igen, den her kloké. Den skal jeg vise jer farven på. Den er mega flot. Og falder også rigtig godt, uden at kunne krølle. Og der er altså lynlås i siden på de bukser her, og en formskåret linning, og så altså et flot, lige bukseben. Denne her kloké-kvalitet, det var svært, er den, som vi så tidligere i den safranfarvede. Og her er det altså denne her smukke, jadegrønne, flaskegrønne farve. Og det falder jo super godt til de her hvide bukser. Og igen noget, der er strygefrit. Så en elegant og meget enkel buks. Jeg tænker også senere hen, den kunne være smart at skære som sådan en lidt buksenederdel-agtig, hvis den sådan lige kom under knæet. Alt det her stof, det skal syes med noget sytråd. Og vi køber sytråd, og vi spoler, og vi sørger for at have købt ekstra spoler. Men for at holde styr på det her, så er det altså lidt smart at samle sin spole med sin sytråd. Og vi har fundet de her smarte clips frem til at holde spole og sytråd. Det vil sige, så det er en enkel lille klemme. Sådan en lille sag. Og der putter vi simpelthen spolen ind først. Og jeg har ikke oplevet nogen spoler, der ikke kan gå herpå. Og så putter jeg trådrullen ned. Og så har jeg simpelthen samling på, hvad for en rulle tråd det er, jeg har spolet på min spole. Bare lige en smart lille gadget, som er poppet op her. Der ligger 21 spoleholdere i sådan en æske her. Så kommer vi til
Hov, der kunne I lige se min snak om Jelly Bean Green. Det er denne her skønne grønne farve. Og det er jo også det, Fibermood kan. De fortæller lige sådan lidt om moden hist og pist og viser noget færdigsyet. Og det er det, jeg synes, der løfter det her blad til at sige, at vi har altså fingeren på pulsen. Så kommer der en hoodie. Hoodie er jo hættetrøjer. Og denne her har et bærestykke, og så har den også et lavt tilsat ærme i det hele taget. Nu vender jeg tilbage igen til 80'erne og 90'erne. Hængeærmer. Det er striktrøjer, færdigstrikket. Det er håndstrikket trøjer. Det er syet trøjer. Ærmerne, de ryger altså længere og længere ned. Og det gør de også på denne her, hvor vi har de her læg på skulderen og en kængurulomme på maven. Og jeg kan høre, at jeg skal lige have en ladning batteri i, så hvis I lige skal have en tår i jeres kaffe, så smutter jeg lige ud af billedet for at få nye batterier på. Man skal lades op en gang imellem. Jeg er ligesom en elbil. Så fik jeg lige 220 volt, og jeg håber, det hjælper på lyden, for vi fik lige nogle bemærkninger på, at lyden den blev mindre. Jeg har ikke rørt ved noget her. Nej, jeg håber, I kan høre med. Jeg prøver at tale højt og tydeligt. Og det var lige en lille afbrydelse midt i vores hoodie. Og hoodien er lavet i Isoli. Før kiggede vi på denne her smukke farve, brick, og som vi har en fuldstændig matchende ribkant. Og den er så også kommet i... Godt, jeg ikke behøver at gå i fitness. Denne her kraftige Isoli, det er den samme bund som den anden. 80 økologisk bomuld, 20 regenereret polyester, altså genbrugsplastik, og med et super fedt bogstavprint. Jeg synes, jeg har set, der står Fibermood her et eller andet sted, men jeg kan ikke finde det nu, så jeg har nok bare drømt det. Happy Mood og et eller andet andet. Cheerful Mood. Og noget af det er streget ud, lidt sådan kryds- og tværsagtigt. Jeg synes, den er mega sej. Og farven er den der helt sarte lakse puderfarvet. Og så med den her lidt, jeg tror faktisk, den er flaskegrøn. Jeg tror ikke, den er helt sort. Og vi har også en perfekt matchende rib til. Så det var hoodien med læg på ærmerne. Den er også den der flotte brick. Ja, den er også nævnt, det nævnte vi lige i starten, i denne her fine farve. Så kommer vi til Sky. Sky er en smuk bluse med vandfaldskrave til faste stoffer. Her er Sky med lange ærmer og en flot vandfald, men ikke et vandfald, der går ned og giver dyb udskæring, men vandfald, der har en lidt høj krave. Og jeg mener, ja, vi har en usynlig lynlås i nakken, så man kan få den der lidt tætte krave, der sidder flot. Og der er lidt rynk ud på den ene skulder, som ligesom trækker den der drapering. Rigtig fin og enkel model. Den er syet op i denne her tencel, den så vi også tidligere i den der brick farve. Her er den i denne her sky, eller mintgrøn kaldte vi det også engang. Og det er den her type med de her vævede tern, 5x5 cm, i en fantastisk fed tencelkvalitet. Jeg vil komme til at give en flot drapering i den her fine udgave. Og så er den også syet i kloket. Nu kan jeg igen ikke sige det. Kloke-kvaliteten. Altså denne her boblede udgave. Det er en blanding af polyester med lidt stræk i. Ja, lidt lille smule lycra. Og har altså den der vaflede effekt. Og også en fin bluse med
vandfaldseffekten. Og igen, strygefri udgave. Hvordan går det med lyden? Det er jo godt. Jeg føler mig også frisk igen med nye batterier. Nå, ja, det er jeg vist nok. Det er vist rigtigt. Jeg tænker lige, om jeg skulle lige fortælle jer om mine bukser, inden vi når hele vejen igennem repertoiret. Fordi her har jeg faktisk haft gang i Fibermood nummer 16. Så hvis I har haft gang i de tidligere Fibermood-blade, så kender I måske det her blad. Men det er i hvert fald også et af de blade, hvor jeg har været igennem snart samtlige modeller og sy. Bukserne her er jo dem, der har den flotte lomme og saddelbæk. Et fint lomme og hoftestykke og saddelbæk bagpå og baglommer. Og altså, nu får I lov at se min mikrofon. Det overlever I nok. Her er baglommerne og her er forlommerne. Og med gyld og med linning. Og lavet i sådan en jernbanefløjl i en fin, sart rosa farve. Jeg laver linningen med noget bomuldstof på indersiden, så ikke det bliver så bumlet, når det er fløjl. Og det samme har jeg her indvendigt i lommerne. Også en bomuldstof for ikke at få det for buflet, så ikke de fylder for meget her i lommeposerne. Men, og så er de en lille smule stumpet, og det skal jeg jo lille Lene jo lige vende mig til at have noget på, der stumper lidt. Men jeg synes faktisk, det er fint med den hvide buksen, den har. Så den er fra Fibermood nummer 16. Jamen, sværhedsgraden. Det er de ting, der vises. Super fine ting, men hvordan er sværhedsgraden? Ja, der bliver spurgt til sværhedsgraderne i de her projekter. Og de er altså markeret på hver model. Der er der sådan en stjerneangivelse med, hvad sværhedsgraden er. Og man kan sige, at her skal man i de her bukser jo sy gyld blynlås. Der er nogle lommer, der er noget linning, der skal på. Så der er vi over middel i sværhedsgrad. Der ligger jo nogle videoer til, hvordan du syr gyld blynlås og så videre, så vi kan jo blive guidet hen ad vejen med noget videoer. Og så kan jeg lige info sige, at på de der stregtegninger, der ligger inde på Fibermood nummer 18, der er faktisk markeret med stjerner på selve stregtegningen, så man på forhånd kan se, hvor svært den er. Ja. Jeg får at vide her, at når I går ind på Fibermood 18, hvor vi har fået mange flere oplysninger med ind, der kan man også se sværhedsgraden ved hver model, når I er inde på vores Stof & Sy hjemmeside, klikker på Fibermood 18 og ser bladet. Hver model er sværhedsgraden angivet. Ja, og så kommer vi til den sidste model. Nej, det passer ikke, hvad jeg siger. Fordi her kommer Crystal. Kan I huske hende fra Dollars Crystal? Nå, det hedder denne her nederdel. Og det er en nederdel med nogle fine overskæringer. Der er fast linning og med lynlås i siden og en fin rundskåret vide forneden. Og hun har fart på hende, der render rundt her. Men det er en vide nederdel. Altså nederdel sidder glat i taljen og så med lidt A-fason, og så kommer der så en pæn meget vide. Jeg er sikker på, at vi får den her syet op, og jeg har nogle sjove idéer til at bruge de der overskæringer. Både i noget ensfarvet og med måske noget coverstitch ovenpå, eller nogle af vores flotte pyntesømme. Eller vi har fået nogle fine blomstrede stoffer, hvor jeg måske bliver nødt til at bruge 7 forskellige blomstrede stoffer, men med forskellige bundfarver i en nederdel. Jeg er nødt til at skære i gang. Så den kan en hel masse. Sjov fasong og fin måde. Her har vi sprunget over alle rynkerne, så alt er rundskåret og glatte overgange, så der er ikke noget med rynketråde her. Rigtig fin nederdel. Dorte skulle svare, Crystal, det var hende med de store skulderpuder. Ja, Crystal havde de store skulderpuder. Hun havde det der pandehår der med krøljern. Jeg skal vise jer, hvad nederdelen er lavet i, og det var en af dem, jeg havde fat i. Det var denne her. Det er den, de har syet nederdelen i, og så har de jo leget med at vende striberne på kryds og tværs i de her overskæringer. Så denne her stribet, der er perlehvid og flot kaffebrun til nederdelen. Så det skal være sådan noget viskose tencel faldende stof. Jeg tror også, den kunne være rigtig flot i en tynd denim.
Det vil den også være rigtig fin i. Og så kommer vi til Sara. Sara, så har vi gang i rynketråden. Der har vi et flot skinkeærme, en fin ryg med vinerlæg og nogle flotte høje manchetter. Og Sara er lavet også i nogle forskellige kvaliteter. Det her er en popling. Og igen en fræk, flot, safranfarvet popling. Den er lavet med gul knaplukning, kan I se her på forstykket. Og er bare rundt i halsen med en belægning. Og så er der et mega fint stykke stof her også. Og det kan I kun nyde på denne her måde lige indtil næste uge. For det er det ene stykke stof, vi ikke har fået hjem endnu. Men det er også en bomuldspopling med et flot grafisk mønster. Den er virkelig smuk. Den er mørkeblå i bundfarven, og så sådan teglfarvet i de der cubics tern, der sådan ligger henover. Den er virkelig fin. Jeg har haft stoffet rigtigt i hånden, og den er smart. Men modellen, kan I også se her, egner sig til at have under slipover. Her er den under en lille hæklet slipover, fordi rynkerne ligesom først kommer ud. Der er ikke noget, der ligger inde under vestens kanter og folder. Og jeg viser jer lige stofferne her. I skal se et billede mere, kan jeg se, fordi der ligger en rulle stof mere. Den er nemlig også lavet i denne her smarte tern, og det var faktisk den samme tern, vi viste børnebukserne i før. Og det er den der type, hvor der lige er en lille smule stræk i, så der falder den også flot. Og ternene her, det er denne her sart rosa med lidt brunt, og så en lidt stærk gul, safrangul tern i også. Og så de to poplinger. Og popling, det er altså det her lidt sprøde stoffer. De skræller en lille smule, og de strutter så fint i de der rynkede ærmer. Her i den her brick farve, altså sådan tegl, rød murstens farve, og den skinger gulgrønne safranfarve her. Og når du sidder med sådan et syprojekt, og man skal presse op, og hvor man har rynket, og man skal presse op i ærmet, så er det altså rigtig rart at have nogle hjælpemidler til de der runde former. Strygeskinken har hvad er det nu vi kalder den? Strygepuden. Skrædderpuden, det er det vi kalder den. Prøv lige at søge på skrædderpude. Det er denne her, den har vi kendt og haft i noget tid, og det er den som er rigtig god til ærmekupler, når vi er heroppe, og det passer ofte sådan med rundingen på et ærme. Men de her smalle ærmer, som man har på nogle af modellerne, der er strygepølsen. Hvad kaldte vi den? Kan du ikke finde den ind under nyhederne? Det var mig, der sagde, at den skulle hedde en strygepølse. Det tror jeg ikke, jeg fik lov til. Men den er super god, fordi det er en slank, rund facon, som man kan stikke op i sine skjorteærmer, når man stryger rundt om ærmet, så ikke man får de der flade. Den hedder en rulle. Rullepølse? Ej, det hedder den ikke. Strygerulle? Skrædderrulle. En rullepølse. Undskyld. Skrædderrulle og skrædderpude, var det sådan? Ja. Det er rigtig godt redskaber til, fordi de der skjorter, dem skal I bare i gang med at sy, for det er altså fine bluser og skjorter. Og jeg ved ikke, hvor meget lige fik sagt om det lille dampstrygejern før, men det her er altså blevet min nye lille ven. Og når vi sidder og arbejder ved symaskinen, og jeg har en strygepude ved siden af mig, så er det super enkelt lige at have. Det er faktisk et dampstrygejern, der ikke er større end det. Det er klart, det er ikke det, der færdigpresser mine ting eller noget, og jeg bruger også mit strygebræt og mit strygejern med fliseline og alt muligt andet. Men den her lille sag, der kan stå lige ved siden af symaskinen, er rigtig fin. Det er et mini-strygejern, og det er for prym. Og vi har nogle tasker på vej, så hvis du i forvejen har investeret i et mini-strygejern, så kommer der altså en fin lille beautybox, sådan en rigtig fin lille boks eller fast lille taske til at have mini-strygejernet i. Og der kan være plads til strygemotten, så det kan ligge samlet.
Og det er også nogen, der kalder det for et rejsestrygejern, fordi det er simpelthen fuldt fungerende som et almindeligt dampstrygejern. Jeg har lige lagt topfisnålen hen, og var ja. Meget gerne vil se, hvordan den virkede. Ja. Der kommer... Ja, ja. Hvor havde jeg lige det tykke tråd? Ja. Der kommer et spørgsmål til topstitchnålen. Og topstitchnålen, den nævnte jeg i den her forbindelse med det tykke, lidt tykke denimsytråd. Og når sådan en kraftig tråd skal køre ned i nålen, så kender I måske det, at tråden den kan ske at springe, eller den flosser. Sådan en tråd, den ryger rigtig mange gange ind og ud af nåleøjet, inden den bliver syet. Og derfor, når tråden fylder noget mere, jamen, så er der mere pres på i en almindelig synål. Så den, der hedder top stitch, er det den rigtige vinkel her? Ja. Det er en nål med et ekstra stort øje. Det er meget højere, altså mere ovalt, og ser væsentligt større ud. Jeg får altid tanken på musen i Askepot, at her der kan vi nærmest sætte hele hånden ind for at tråde nålen. Så man kan tydeligt se, at nåleøjet er væsentligt større. Og det gør altså, at der er mere plads til de her effekttråde, metaltråde, denimtråden eller en kraftigere bomuldstråd med lidt stribeeffekt for eksempel. Så topstitchnålen er i 80 og 90 og god til effekttråde. Så har jeg fået et spørgsmål her, og det er til den strygemåtte, og jeg tror, det er den til strygehjertet, om den kan købes for sig. Ja, det kan den. Men den passer kun til det strygehjertet. Ja. Der bliver spurgt på den lille strygemåtte her, og det er en løs strygemåtte til mini-strygejernen. Det er ikke en, der følger med strygejernen. Den kan man købe separat. Og ja, lad mig lige vise pakken. Den ligger inde under vores nyheder, fordi det er en, vi har fået hjem lige for nylig. Den lille strygemåtte her. Men den matcher altså kun... I kan godt fornemme, at det her strygejern er lille, hvis jeg nu viser min hånd her. Så det er ikke en, I kan købe til jeres almindelige strygejern, denne her, fordi det er tænkt til mini-strygejernet. Men han findes som løs salg til ministrygerne. Og så ved jeg ikke, om I har lagt mærke til vores lille pige, der står. Hun er meget tålmodig og meget sød og siger godt nok ikke ret meget. Hende har jeg lige syet en lille jakke til. Og den jakke er fra vores forrige fibermue, den der hedder nummer 17. Og det er, hvad hed modellen? Side 66, men det hedder den ikke. Det er faktisk et rigtig skønt jakkemønster. De har lavet super mange fine variationer med. Her kommer de. For eksempel den kviltede udgave her til en dreng. Og teddybjerg-udgaven, men med lynlås. Og... også igen en lys kviltede udgave. Altså en fin variation af forskellige enkle jakker. Og den er lavet med den her super gode lomme, som faktisk er rigtig nem at sy. Nu låner jeg lige din lille jakke. Jeg har lavet den med trykknapper, altså der er banket i. De her teddybjergstoffer, det er også vældig populært, og dem har vi jo i mange farver, og vi har dem med tern. Og den her hyggelige, bløde jakke, den er altså uden for, og så er der med belægning her i sådan et fint ternet stof, og så er det den her type lomme, hvor man har klippet lommeposen ud i et med forstykkerne, både top og bund, så den bliver syet rundt om her. Og jeg tænker bare, prøv lige at tænke, når man skal sætte hånden ned i lommen, så er det bare plyst på begge sider, det er rigtig dejligt. Man skal ikke glemme en flødekaramel hernede, det tror jeg ikke bliver så godt. Men i hvert fald er den bare dejlig og lun, og jeg synes, det er super smart til piger, fordi det er stadigvæk børnet, men det er altså også lige så smart, som den mor går rundt i. Så et fremhævelig et af de tidligere blade, altså nummer 17, hvor der er en rigtig god børnemodel, og den er jo fra 2 til 14 år. Og så fandt vi også lige denne her strikmodel, og det var fordi, jeg synes, den gik så fint ind i farverne. Det er, hvis nogen af jer har gang i strikkepindene, en kvalitet, der hedder Zeta Suri. Og det vil sige, at vi har en kombination af alpaka og silke. Altså, der er jo blevet snakket rigtig meget
silke mohair. Men det her, det er alpaka og silke. Så det er en tynd tråd, men den er lidt mere buffy, fordi alpaka fylder lidt mere end mohairen. Og den har altså bare de rigtige toner til det, der lå var pænt her hen og bordet lige for et stykke tid siden. Men alle de her fine paprika brick farver og her med en sart råhvid. En rigtig fin cardigan, og den vejer ingenting. Og virker også let, så det er ikke sådan, at jeg overvarmer at have på. Det giver lige en lun fornemmelse, men bliver ikke sådan varm. Der er brugt lige denne her størrelse, der vejer cardigan 200 gram, så det er en meget let sag. Så det er bare lige for at vise jer lidt strik. Og så tror jeg ellers, jeg har nået igennem. Jeg vil lige nævne det med tråden igen. Altså skulle I blive fristet til at købe til et Fighter Bermud projekt, så skriver I modelnavnet i kommentarfeltet, når I skriver jeres adresse. Og så sørger vi for at matche op med en tråd, der passer til det stof, I har købt til en Fibermood model. Og det gælder frem til den 18. februar kl. 23.59. Anden lille ting, jeg næsten havde glemt, det var på opfordring. Fordi for noget tid siden havde vi en live, hvor vi havde varer over for vores helsekost, som ligger lige over på den anden side. Og folk har været så begejstrede for denne her håndcreme. Det er en Cartier håndcreme, som Helsekosten sælger, og den kan I bestille inde på Helsekostens hjemmeside, og så kan I skrive stof og sy i deres kommentarfelt, og så får vi varen herover og pakker den med jeres ordre, så I ikke kommer til at betale porto to steder. Så kunne I være interesseret i en lækker håndcreme, den koster 89 kroner, så kan I bestille den på Helsekostens hjemmeside, skriv stof og sy, i deres kommentarfelt, og i vores kommentarfelt skriver I Helsekosten, så ved vi, der kommer noget over for dem, I skal have med. Det er bare lige for at hjælpe lidt på klimaet, og ikke alle de der pakker, den der stakkels postmand, han skal slæbe rundt på. Så slår vi lige to shops med fluer med et smæk. Og det er selvfølgelig ikke kun den her vare inden for deres hjemmeside, det er jo alle deres varer. Men den her har vi præsenteret før, og folk er rigtig glade for den. Spørgsmål. Det skal jo også. Ja, kom med dem. Topstitsnålene, kan de bruges i en overlocker? Det kan de vel egentlig godt. Det er topstitsnålen, som bliver der spurgt, om den kan bruges i en overlocker. Det kan den godt. Gå forsigtigt til værks, fordi jeg vil ikke sådan proppe rigtig tykke tråde i min nåletråde i min overlocker. Det kan jeg ikke lige se, hvornår jeg skulle bruge. Men nålen kan sagtens sidde i en overlocker. Kan den bluse, du har på, syes uden den høje hals? Ja. Der bliver spurgt, om man kan sy den her bluse uden den høje hals. Ja, jeg skal lige tænke, hvad gør man så? Fordi hvis det er uden den høje hals og med smok, så skal der i hvert fald et eller andet kantebånd på. Men det skal være en foldelstik, fordi den skal kunne give sig, ellers så får du ikke blusen på. Hvis du vælger at sy blusen uden smok elastik, så skulle man nok lave den med en slis, ja, enten foran eller bagi. Så det kan godt, det skal lige modificeres en lille smule, men man kunne måske også bare lave halsen knap så høj. Kunne det se pænt ud og lave bare sådan en lille kant, hvis ikke man vil have den høje hals. Men jeg kan sige nu, står jeg her i spotlys, og jeg er midt, nej ikke midt 50, lad være med at sige så meget, men jeg er en varm pige, og den er faktisk rar på. Jeg synes ikke, det er slemt, overhovedet ikke. Så bliver der spurgt til den der bonustråd der, ekstra tråd, gratis tråd, om det kun gælder for projekter fra Fibermood 18? Der bliver spurgt, om bonustråden kun gælder Fibermood 18. Nej, det gør det ikke, hvis I finder fra Fibermood 16 eller et eller andet. I skal bare skrive modelnavn, og så kan det godt være, at det giver mening, at I skriver bladets navn, hvis vi er ude over 18, fordi nu ligger 18 lige for, og dem kan vi i hovedet. Men det må gerne være for Fibermood 16, hvis det er til bukserne, eller whatever, eller jakken. Men skriv lige modelnavnet, så vi kan se, det refererer til Fibermood, fordi så er det Fibermood sytråd, vi er med. Og så bliver der spurgt til, om der er en oversigt over modellerne på Fibermoods hjemmeside, og det er der jo, og den lægger jeg lige linket til. Ja, der bliver spurgt til oversigt over modellerne i Fibermood, og der kommer lige i tråden her et link op til Fibermoods hjemmeside, fordi alt, hvad jeg siger her, er jo kun en brøkdel af, hvad der foregår inde på Fibermoods hjemmeside, Fibermoods Instagram.
De er mega gode. Den side sprang jeg faktisk over. De er mega gode til at vise billeder af det, dig og mig laver. Der er en hel side heri, hvor de viser, hvordan folk har fortolket deres modeller. Og det er noget af det, jeg synes, der faktisk inspirerer mest. Det er at se, og det elsker vi jo også, når I kommer her ind i butikken, eller når I hashtagger Stof og Sy Skanderborg, så er det så skønt at se, hvad I får ud af de ting, I laver. Denne her side er udelukkende variationer af tidlige modeller. Og det, hvis I følger Fibermood på Instagram, så vil I kunne se alle de der billeder, at folk har lagt op. Og det er, og nu siger jeg det lige ud, tyk, tynd, rød, grøn, hvid, sort, alt muligt. Og det er skønt, fordi vi er alle repræsenteret. Så følg dem. Facebook, Instagram. De har fat i det rigtige. Det er der ingen tvivl om. Flere spørgsmål? Der er flere, der siger tak for en god gennemgang. Tak for i aften. Tak for en dejlig time. Åh, det var godt. Passer det med en time? Ej, det var godt ramt. Altså, jeg kan simpelthen også bare mærke, at nu skal jeg i gang med symaskinen. Og jeg håber, jeg har inspireret jer til os at komme i gang. Husk, ring, spørg, skriv, brug vores YouTube, brug vores webshop, fordi hvis I bruger den, så bliver vi ved med at give lige så meget tilbage. Og så kom der sørme lige et spørgsmål mere. Yep. Og den kan jeg ikke selv svare på, fordi jeg spørger den grønne bluse på side 42, hvad er den lyder vi? What? Er det en, vi har sendt blad til i går, lyder det til? Den grønne bluse på side 42, det er en færdig model. Men jeg tror, det er en isolering, den her, der bliver spurgt til. Det er ikke en af dem, der er mønster på i bladet. Og det er jo igen det. Fibermood, de kombinerer nu og her færdigvaremåden med det, vi syr selv. Og det er jo også sådan, vi syr i dag. Vi syr ikke fra A til Z alt. Vi køber en bluse eller en jakke eller et par bukser, og så syr vi en del, der passer til. Så lige denne her, den grønne, den er ikke i metervare lige magen til fuldstændig. Men kan I så komme i gang med at sy? Tusind tak for i aften, og rigtig god fornøjelse derude.